der er noget helt galt. Altså at der et eller andet sted i systemet er en brist eller en en, en, en fejl når alle uden undtagelse du kan spørge om synes at det skulle være anderledes. Velkommen til eh uh, Jesse Friheden, en podcast hvor jeg har en masse spændende mennesker i studiet, og den her torsdag, der er det dig Martin. Mm. Jamen tak fordi I må komme. Jeg tænker på at vi kan lige jeg har en masse ting, jeg gerne vil snakke om. Mm. For det første, så synes jeg, at det er helt vildt spændende at sidde sammen med et menneske, der har skabt sin egen succes. Mm. Og øh, har kæmpet sig til den. Har ikke fået noget foræret. Mm. Øhm, og øh, jeg, jeg har lige læst din uh, vejen til succes. Mm. Eller to be honest, jeg lyttede den. Ja. Fordi vi har faktisk købt den. Og så kan jeg ikke finde den. Det er også lettere at lytte den. Jamen, så blev jeg nødt til at lytte den. Og hvad ja. du, hvad jeg gjorde? Jeg lyttede den faktisk på e-regionen. Altså bibliotekernes. Ja. Så jeg lånte den. Jeg var inde og låne en Jamen, bog. det er da fantastisk. Ja, så der det ligger derinde. Ja. Der er ikke så mange features, men den ligger altså derinde også. Der ligger også. Jamen det, det, det er jo er godt råd, så lyt den den det er, det er, på e-reolen. Ja, det, den tager 47 jeg... minutter at lytte. Ja, det er noget af den stil. Ja, og ja. du indlæser den selv. Ja. Og der er mange gode leverealer. Det kommer jo lidt ind på. Mm. Men noget af det jeg beder mærke i, som mm. jeg faktisk selv også synes er en super god værdi, det er det her med gør det du er god til. Mm. Og det du ikke er så god til, bruger vi unormalt mange kræfter på ja. at blive bedre til, og i virkeligheden gør det vi er gode til så bliver vi meget bedre til noget mm. fra at bruge al energien på det andet og det mm. synes jeg at det var en fantastisk pointe du havde der også i forhold til dine egne børn Jamen, det er jo både forretningsmæssigt og, livsmæssigt. Ikke? Altså, nu tager jeg afsæt lidt i min egen barndom, hvor jeg synes, jeg har brugt uhyggeligt meget tid på øh, eksemplificeret ved at lære at skrive øh, pænt i, i hånden. Øh, og jeg har brugt, jeg ved ikke, jeg har ikke taget, taget tid, men jeg har brugt psyko mange timer og har taget mange lederlag på, på den konto, og aldrig blevet god til det, og kun for at vokse op og opleve det fuldstændig irrelevant. Øhm, tænk, hvis jeg havde brugt de der, sikkert højst sandsynligt mere end 1000 timer på, på noget, som jeg forvejen var god til, så kunne jeg jo virkelig være blevet dygtigere til til. Og det er jo lidt det samme, hvis man tager forretning. Øh, altså, man har en tendens til, når man driver forretning, at, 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 at kigge på det, der går godt, og glæde sig over det, og så gå ind og kigge på de projekter, man har sat i gang på et tidspunkt, som måske har fejlet, eller ikke helt har nået det potentiale, man, man, man drømte om. Øh, og som oftest øh, er der en årsag til det. Øh, det er fordi, det var en dårlig idé, eller, eller øh, på anden måde gået galt, men, men det er det der med det er sværere at tabe, end det er rart at vinde mm. øh, og det er jo sådan en menneskelig menneskelig egenskab, altså sådan kost. nu har jeg brugt hjerte, hjerte, hjerte tid på det her, så skal det fandme også virke og det er den sikre vej til tab øh, man skal tage sin, uh, sin tab og så kigge på dem og afskrive dem og komme videre og smide det væk, øh, og så bruge alt sin positive energi på det der virker, øh, fordi det gør noget der virker rigtig godt 20% bedre, det er der meget mere bundlinje i, end at gøre et lorteprojekt 20% bedre jeg kunne ikke lade være med at grine af din, uh, din kommentar i bogen også, der handler om det her med at lægge al sin energi og spille lotto hver uge med håbet om, at man en mm. dag lykkes. Og de der spil er jo, og det kan vi jo godt afsløre, mm. er, uden at vi afslører statshemmeligheden, mm. såsom at vi bliver overvåget, eller nogen lytter med. Mm. De der spil er genereret for at tjene penge. Ja, yeah, selvfølgelig med meget dårlige odds, ikke, men, <laughs> men jeg synes, det er, der er egentlig ikke noget galt i, uh, hvis man synes, det er hyggeligt at køre en lynlotto, <coughs> eller hygge sig med det spil engang gang imellem. Det, det, jeg bare ikke kan lide, det er, at der er mange mennesker, der bruger det til sådan en øh, når jeg nu vinder i lotto, så bliver mit liv godt. Altså en eller anden form for optag til livet. Og det bruger mange mennesker om mange ting. Det kan være, når ens baby smider blæen, så bliver alting nemmere. Eller man får en cykel med 15 gear i stedet for 9 gear. Eller man, man altså til sidst, øh, når jeg skal på pension eller vinder i lotto. Altså at man, man, man på en eller anden måde øh, behandler livet som om, at hver dag er en optag til livet, kun for at finde ud af på et tidspunkt, man aldrig vandt i lotto eller at pensionisttilværelsen måske ikke var bedre, end ens liv måske kunne have været, hvis man havde taget det mere seriøst, ikke? Jo, man kan jo kigge på, at livet er skrøbeligt, og det er ikke, fordi vi skal bruge tid på, på, på Søren Pape, mm. men, men Nå, men han er 52, jeg er 53, ikke? Og, og jeg, nu, jeg 50 i næste måned, ja. altså. Jeg er ikke så nostalgisk i den forstand, og kendte ham ikke personligt, og jeg tager ikke, jeg tager ikke andre folks smerte ind på den måde, men selvfølgelig er det da sådan en ting, man, man kan ikke lade være med at tænke over, at øh, ja, at det kan slutte øh, om en sekund, ikke? Så, så det, det der med at gå og, og gemme livet til et eller andet sker, det er som for de fleste nok, en skidt, skidt strategi. Den, der gemmer sin den gemmer til katten. Ja, møder, jeg, det må man sig. sige din bande martin mm. den har du også lidt inde på mm. og øh, jeg ved ikke om jeg taler for meget når du siger at jeg føler at du skrev, du var ikke rigtig du vidste ikke rigtig hvad du ville du følte ikke rigtig at du var god til mm. det der med at gå i skole og, mm. og, og og sidde stille på en stol måske og læse mm. og regne men, men, men hvad hvad drev dig så videre fordi din far havde nogle evner som ja. som var lidt noget andet ikke jo, altså han var, øh, han var hvad udviklingschef øh, på en højtalerfabrik, og altså, den typen der, der er god til matematik og skark, logisk tænkning, øh, kunne huske alt, årstal, øh, altså geografi, historie, øh, sindssygt god uden naturfaglig, interesseret sig for sorte huller, og altså kunne forklare altså, ting, altså meget komplekse ting. <clears throat> og så var han også stærk ud i litteratur, og han, var, han kunne tale fem sprog, og <clears throat> undskyld, han var, en, øh, han var øh, på mange måder et meget ekstraordinært menneske. Kan han sprog. Ja, um, wow. han har lært sig selv fransk, ikke? og så tog han lige på andre med. Og sådan. altså, han var, han var altså, kalder om geni, måske overgør det, men, men, men han var virkelig et, et ekstremt begavet menneske og meget belæst menneske. Øh. Og, og, og så vil jeg så sige, jeg tror nu med den viden, jeg har om i dag, måske, at han havde noget autisme af en eller anden art, øh, som så gjorde, at han også havde nogle, nogle, nogle sider, som så ikke fungerede så godt. Ikke? Altså, han var ikke altid super nærværende og, og sådan noget. Men altså, alt i alt, jeg, skal ikke, jeg skal ikke sidde og bebrejde. Altså, han, øh, min, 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 min mor har ham, gav mig en tryg og god opvækst, og jeg tror, det, der gav mig drive i forhold til, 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 til det med, med, med penge, øh, og det har egentlig altid interesseret mig, det er fordi, at. Øh, min, min far havde gift før, og han øh, valgte at beholde det hus, øh, ham og hans øh, daværende kone havde fået bygget, men skulle give hende halvdelen af, af hvad de ejede, hvad der var færre nok, og så rejste hun væk, og så stod hun tilbage øh, med et hus, der var for dyrt nede til Bagsvær Sø, Øh, og, og, og stod med øh, tre børn, øh, som, som havde hest og, og andre ting og sager. Og, altså, og så mødte han min mor, og, og, og han holdt altså bare vagtigt fast i, at det hus kunne han bæres ud af. Det blev han så også mange, mange, mange år senere. Men det gjorde egentlig, at øh, vi boede... Øh, bedre, end vi havde råd. Jeg gik på Bagsværk Korskole, fordi min mor var pædagog på Bagsværk Korskole, og vi fik enten rabat eller fri, fri plads. Så, altså, og min mors vej, så, vi var på ski hvert år i vores 428, tror jeg det var, hvor vi kørte ned igennem Tyskland. Så alt, altså næsten alt omkring mig, var noget, som vi egentlig ikke havde råd til. Jo, vi havde råd til at køre ned og bo hos mine bedsteforældre i Schweiz, men tre huse op, både den engelske kongefamilie, ikke? Bare for at tage den absolut øh, absurde øh, afstanden mellem rigdom og, at være middelklasse, som, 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 vi var. Så det var lige meget, hvor jeg egentlig befandt mig. Var det på skolen? Jamen, så var der andre folks rige børn, ikke? som boede på kostskolen. Jeg var så privat elev. Var det nede ved Bagsvær Sø? Så var det velhaver, der boede der. Eller i hvert fald over med øver middelklasse. <tøk> og i Schweiz øh, var det jo helt absurd ikke? at komme i 428 og skulle prøve at kæmpe sig udenom Range Rover og Porsche i 28. Ikke? Så jeg tror egentlig, hele tiden, jeg har følt, at der er et bedre liv Mm. Fordi jeg har set folk med swimmingpool, folk med, med nyt tøj, folk med lækre ski, folk med øh, Lacoste-tøj øh, og, og båletrøjer, og hele tiden følt, at jeg var forkert, altså, fordi jeg havde ikke nogen af de ting. Og jeg ved godt, det var meget privilegeret. Jeg kom på ski for helvede. Jeg boede nede ved Sø, altså og gik på en af landets bedste skoler. Så når folk siger, det er da ikke synd for dig. Nej, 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 det var det ikke. Men jeg tror, at alting er relativt. Altså dem, du ligesom bevæger dig mellem, vil du altid på en eller anden måde øh, måle dig imod. Og de mennesker, jeg var omkring, var meget mere velhavende end min familie var. Og derfor blev jeg nødt til på en eller anden måde at skabe øh, mit, mit eget univers. Æh, altså hvis jeg skulle have en fed fiskestang, så skulle jeg, altså, bare, så skulle jeg komme rigtig mange viser. Jeg kunne ikke bare stikke hænderne frem, fordi der, den kom tilbage Tom. Ja, det er det. Jamen jeg sidder her og får sådan et décevue mm. til min egen barndom. Jeg er jo fra Ballrup, og... Øh og har også arbejdet på en tankstation i mine unge år, og øh, mm. en del af mine, mine senere venner, de gik faktisk på Barsværkoskole, men heller ikke boede der, men kom også som, som privatelever. Øh, og vi kørte i fjerdet 127 til Barcelona på ferie, og sov to gange hver vej ja, og tilbage, ja. fordi det var ligesom, hvis vi ville på ferie, så var det sådan, ikke? Jo. Og så fik man den der kæmpe store is med kul med og jeg har aldrig set noget lignende. Det var, jeg var jeg var pisseglad. Ja, ja, og det, glad ja, Det, du siger ikke. det der med, altså de der relative ting. Men jeg tror også, jeg på en eller anden måde også har følt mig lidt forkert, fordi jeg er jo også kommet ud af de ting og kæmpet mig til noget, som jeg ikke anede eksisterede. Jeg anede jo heller ikke mulighederne for det, at kunne læse videre. Og så møder man nogen på sin vej. Har du mødt nogen på din vej, som har ligesom guidet dig i en retning af noget, hvor du tænker, ja mand, den vej kan jeg gøre, eller det der, det giver mig energi til, til, til noget mere. Har du været sådan nogle nogen? <laughs> ja, det har der faktisk. Øh, jamen, der har været flere forskellige, ikke? Altså, den første plakat, jeg hængte sådan op på med valg til en det var Donald Trump. Det er ikke, fordi jeg er sådan ubetinget stolt af den. Jamen, øh, jeg er, mød, det er han, jeg <laughs> det. Så er det ikke, fordi det skal være nogen forsvars tale for ham. Nej. Jeg synes, han er med til virkelig at, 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 at fordage verden. Uh, han har bestemt nogle forandringsmæssige dygtige sider og så videre, men no, anyway, anyway, ja. anyway, jeg havde en plakat hængende hvor der stod et eller andet retning af If you have to think, you might as well think big. Eller et eller andet den ja, stilling. Ja. Det var også fint. Der var fedt citat. Ja, ja. Altså. Øh, og så var der Richard Branson, der blev lidt ældre. Ikke? Og, altså, så der er nogle ting, jeg Klaus Riesk her. Når vi nu er i, i rækken af folk, jeg ikke sådan lige vil associeres med i dag, men han øh, var jo. Øh, kom jo ind som sådan en frisk pust, øh, du ved, i et, et, meget, meget patriarkalsk, gammeldags forretningsliv, hvor at, øh, det var med stor cigar i e ikke og altså øh, nordisk fjer og du ved, altså alt det der øh, øh, mandeting, og så kommer der sådan en ung knøs ind, ikke? og er bare så fucking flabet, ikke? så han gav mig enorm god energi ind, så han så blev seriekriminel og, og, op øh, alt op, hvad han sådan basically har gjort lige siden, øh, og det synes jeg jo, fordi han er ekstremt intelligent, men bare total råden i roen. men han var, han var også et i kort, en, kort, en kort overgang. Og så var der en... jeg, jeg blev ansat som... kontorelev på en politistation, og der mødte jeg en, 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 kriminalkommissær, som jeg snakkede med, og det var sådan ude i det politiske, hvor jeg var meget venstreorienteret, fordi jeg aldrig rigtig taget stilling til. Min far var meget venstreorienteret, og Hele min, altså al min familie, det er, det er kunstnere og højskoleforstander og akademikere af forskellige art, som alle sammen var til, til venstre for midten. Min, min, min søskende dengang, store søskende, jeg har som relativt ældre søskende, var, øh, altså det var sådan noget VS, og altså det var sådan, du ved, kommunister basically. Ja, øh, altså, ja helt derude af. Ja. De er så alle sammen bevæget sig ind, ikke? Min ene søster er nyborgerlig, ikke? Og den anden okay. tror jeg er Dansk Folkeparti, ja, blive... ikke? Og, <laughs> øh, ja, det ved jeg, altså det var sidst, vi snakkede sammen, så jeg tror, de, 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 er hoppet ned i LA, tilbage i, i LA-fagnen der, ikke? Og min far, før han døde, tror jeg, endte som radikal eller sådan noget. Altså, så de har taget sådan en tur. <tøk> Æ, han nåede ind på midten, havde han har været live i dag, så tror jeg, han har været konservativ. Men lad det nu ligge. Men, men, men jeg, var, jeg, var, jeg var opfostret hjem, hvor at partytrækket, det var, da jeg var helt lille, det var, at de holdt information. Så når der kom gæster på besøg, så gav min far mig altid information, der var de der tre år gammel, så skulle jeg finde Nixon, altså billedet af Nixon i avisen, ikke? Altså, og sådan, ikke? Han havde alt med USA og, og så videre. Så du er der, og så kommer jeg ind på politistationen, og med bare de der grundholdninger, og, og, og mødte sådan en kriminalkommissær, som tog sig lidt af mig og begyndte at, og han, han, han var sådan medlem af Venstre, og begyndte at snakke om det, og, og, først tænkte jeg, hvad fanden Venstre, mand, det er sådan noget liberalt noget, det er jo sådan nogle der, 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 der smider deres egen lykke, og pisse ligeglad med alle andre mennesker, det er i hvert fald ikke mig. Men han var så fornuftig, jeg kunne virkelig, virkelig godt lide ham, altså han, havde, han, havde, han var bare en rar mand, og en dygtig mand, og en klog mand, øh, som jeg så enormt meget arbejdsmæssigt op til. Jeg ville selv gerne være politibetjent på det tidspunkt, og så begyndte jeg så at tænke, altså, hvis han kan stemme venstre, altså liberalt, og være så rar, så må der være et eller andet sted, hvor filmen knækker. Altså enten er han helt unik, eller også er uh, har, har jeg simpelthen blevet fået med forkerte oplysninger. Uh, og det endte med, at jeg meldte mig ind i VU, jeg tror medlem i 6 måneder, det var skulle nørdet og kedeligt. Ikke et om det ellers, men ellers har jeg ikke sådan været aktiv i politik siden. Men, men ja, ja, det, gik, altså, det var sådan et, et verden, der åbnede sig for mig dengang, hvor at, at, at det gik op for mig, at, at det at være et godt menneske og at tage vare på andre mennesker, kunne man sagtens på højrefløjen, måske var højrefløjen på mange måder endda en form for garant for, at det kunne lade sig gøre, fordi det er jo meget letkøbt at sidde et sted og, og snakke om, hvordan goderne i samfundet skal fordeles mere retfærdigt, uden egentlig at bidrage sundeligt til at de gode bliver fremskaffet. At sikre de gode, også i fremtiden. Og det gik op for mig, at utrolig mange af de politikere, dengang var det Gerhard Petersen for eksempel, og, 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 og folk som ham, som sikkert var meget idealistiske, og jeg har egentlig ikke noget dårligt at sige om ham, eller Anker Jørgensen, og, som øh, sikkert har været glødende, øh, glødende. Jeg har... Altså Paul Nyrup ud og kender jeg personligt, og er jo også venstreøjens, så hvad ikke, man er mere, det kan man rigtig påstå, men, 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 men man har en, en, glødende interesse i vores samfund, og virkelig vil noget. Og jeg kan sagtens være enig i nogle af de ting, der siges. Jeg synes bare, uden at Paul Nyrup synes jeg er meget fornuftig, men de andre, altså, at, at det, det, det var for meget i retning af, de gode, vi har, skal fordeles mere retfærdigt, hvordan det så end var. Det var jo typisk noget med, at dem, der der arbejdede hårdt, jamen, de skulle jo nogle flere penge op ad lommen, og så skulle de gives til nogen, der arbejdede mindre hårdt, eller slet ikke lavede noget. Og der var ikke nogen retning i, at... Hvordan skal vi udvikle erhvervslivet, som betaler for de her ting? Hvordan skal vi styrke vores import eller eksport af, af varer? Hvordan skal vi være sikre på, at der kommer en talentmasse ind i vores skolesystem, der har de rette kompetencer? Hvordan skal vi sikre, at Danmark er et attraktivt land for dygtige udlændinge, der skal komme ind og styrke de kompetencer, på de kompetencer vi måske ikke har nok af? Og altså alle de der ting øh, gik lige pludselig op for mig, at. Det, det fandt mig billigt at være god for andre folks penge, hvis jeg skal være helt ærlig. Øhm, og det var lidt et chok for mig at, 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 at opleve det. Og, og fra den dag, så vendte min verden rundt. Øhm, og, og jeg har været liberal lige siden. Jeg tror også, det var Thatcher, der sagde noget med, at. Problemet med socialister er, at de før eller siden løber tør for, for andre ja. penge. Var det ikke sådan, det var? Ja, jo, jo, det er lige præcis, og det er et sjovt citat. Ikke? Og, og altså, jeg, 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 jeg kan godt retreat det lidt en gang imellem. Ikke? Men, men altså, det, graver, det graver nok bare flere grøfter, end, ja. uh, in, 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 in det, det, det klinker et eller andet sted. Ikke? Og, og det gør jeg også selv en gang imellem med mine holdninger. Men, men ret beset, uh, det bedste, man kan gøre, det er jo egentlig at prøve at, og, at, og, og, og egentlig walk the talk og, og vise med, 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 med det, man gør, at man er en ordentlig menneske. Altså, jeg forsøger egentlig at være kriminalkommissæren, der selv mm. åbnede mine øjne. Det er egentlig det, jeg forsøger at være mod de tvivlere, der er. Jeg gider ikke prøve at overbevise en eller anden altså, på, på venstrefløjen om, at de skal stemme Liberal Alliance. Det er spild af tid. Det kan være, at det kommer til at ske over 30 år, men, men det er mit liv, skulle for kort til. Men jeg forsøger at være et godt forbillede for de unge, for eksempel, og de folk, der står og vipper inde i midten, og ikke rigtig kan finde ud af, hvad de er, om de er det ene eller det andet, og så sige, prøv at høre. Altså, jeg har også stemt radikalt, jeg har, ikke, jeg har stemt venstre, jeg har, øh, jeg har stemt liberale langs øh, de fleste gange dog, men, men jeg forsøger også at sige, at jeg er ikke jeg er ikke en del af et parti, jeg giver ikke penge til et parti, jeg ikke, støtter ikke på den måde aktivt op omkring et parti, jeg, kan, jeg støtter op om gode tanker, jeg støtter op om gode initiativer. Jeg kan sagtens kritisere Alex for eksempel, hvad jeg gør med jævne mellemrum til hans tror jeg, øh, af og til. Uh, hvis jeg synes, der er noget, der er galt, og jeg gør det gerne public, hvad jeg tror, han bliver lidt irriteret over. Men, men jeg har det også på den måde, jeg, jeg kritiserer også andre. Mm. Altså, jeg er min egen, mm. med de holdninger, jeg har. Og som der en, der sagde, jeg tror, noget af det klogeste, jeg hører hvis jeg lige kan huske citatet, noget i retning af, ikke? at øh, altså, hvis du øh, 50 er 50% er enig med et parti, så skal du måske finde et andet. Er du 80% enig, så er det godt, ikke? men du 100%, så er du blevet hjernevasket. Ikke? Altså, det, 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 at, altså, det er sgu ikke, jeg synes ikke, det er nogen værdi tværtimod at stå hele tiden og være enig med et parti. Det, det, det. Jeg kan godt forstå, at man bliver nødt til det, når man er at, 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 at en del af partiet. Der må være noget måske noget musketeret, hvor man også støtter op om idiotiske idéer, altså for ens eget vedkommende. Måske. Det er jeg faktisk ikke engang sikker på, at jeg synes det er en god idé. Men bevares. Der kan være en musketeret i, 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 i det på et eller andet plan. Men os andre, der står udenfor, synes jeg mere skal være vagthunden. Altså dem, der også kan stå og sige, prøv det I siger, det er noget vrøvl, eller de er jeg simpelthen ikke enige i. at ja, Alex, jeg er også skuffet over det, den sag, du havde med din lejlighed, for eksempel. Det må jeg da vælge at sige. Og det er ikke, fordi jeg skal stå og sige, at jeg er ren. Men, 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 men når de venstreorienterede står og peger på den, simpelthen det, det er jeg da også ked af. Det er jeg da også trist over, den sag. Det synes jeg også er noget pis. Men, men skal vi ikke lige lade den rene kaste den første sten? Fordi hvis man kigger, jeg tror, man finder det i alle lejre, blandt de fleste mennesker. Ikke? Så der er ikke nogen, der er ren. Der er ikke nogen, der 100% skal Ja, er meget rent, ja, meget ren. Nej, ja. men det var fuldstændig ret. Og, og jeg får sådan Da jeg startede på universitetet, hvilket var en ren tilfældighed, fordi jeg havde en, øh, en, øh, en, øh, en kæreste, der gik i gymnasiet, og hendes far, han siger så til mig, der var i Livgarden, så siger han, øh, hvad vil du, når du er fat i Livgarden? No clue. Altså, mm. kom ud af op havde gået på Gladsox Gymnasium, vidste ingenting om livet, vidste ikke, hvad jeg kunne blive til, vidste bare, at jeg ikke havde de hænder, min far havde. Min far kunne bygge hus for bunden. Mm de evner havde jeg simpelthen ikke. Så der var et eller andet, jeg måtte kunne blive god til. Og så, og så, mødte jeg så der, og så sagde jeg Kjeld, jamen hvad med, hvad, med at blive, hvad med at læse polit? Og jeg tænkte, det lyder, lyder super duper. Og jeg fandt ud af, at jeg havde karakteren til at kunne komme ind, så, så, så gjorde ja, ja. jeg det. Og så sad jeg der. Og så var det som om at min verden åbnede sig der, fordi der løb jeg lige pludselig ind i nogle mennesker, som jeg aldrig nogensinde havde været sammen med tidligere, som havde rejst, som læst bøger, du ved, som, mm. som, som var optaget af samfundsudviklingen og samfundet, og jeg har jo aldrig været engageret på den måde. Jeg har bare spillet fodbold og været en glad dreng. Mm. Og nu møder de her mennesker, som inspirerede mig, og der var ham, som måske er en min, ja, måske er nok min bedste ven i dag. Han kom jo, han boede jo kollektiv i Gladsaxe, øh, øh, og, og hans forældre var jo også super super røde, øh, og, øh, og han er helt og aldeles ren liberal i dag, mm. hvis man kan sige det sådan. Mm. Og, og, og det har han vist mange år, han var. Altså, så der, der er lidt af det der med... Var det, var, det, var det, for dig, var det lidt en modstand imod det der, eller var det åbenbaring med politikommissæren, eller hvad var det for? Det var en åbenbaring. Altså, det, jeg, jeg, altså jeg, har aldrig rigtig følt en eller anden stor trang til at, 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 være anderledes. Altså, min far derimod, ikke? Altså, min, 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 min farfar, han var folketingssekretær. Øh, så det var ham, der sad oppe på en af de der stole der, ja. oppe. og jeg ved faktisk ikke 100% Det må I af det. super kedeligt. Det tror jeg også, han skrev Folketingets årsbog. Øh, jeg har bladet i den, og jeg tror seriøst, altså drop øh, sovepillerne, Uh, læs i uh, min, uh, min, min farfar uh, Johannes Thorborgs uh, årsbog for Folketinget. Han var heller ikke en sprudende mand, uh, sådan oplevede jeg ham <laughs> ikke, men nu var han også meget gammel, da jeg var barn. Men han var, han var venstremand. Det er ikke ham, du ringer uh, til, når du skal på aftes. Uh, uh, nej, det ville man ikke gøre. Nej, men han var venstremand, ja. uh, og min far han lavede et totalt oprør mod ham. Okay. Det er der ingen diskussion om, og det har der været mange årsager til, som vi har snakket om, men det, ja. det, det er for langt at snakke om her. Okay. Men han, han lavede et, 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 et ungdomsoprør mod ham. Uh, men jeg har ikke rigtig følt det samme, for at være helt ærlig. Jeg har ikke rigtig haft den der... Øh, øh, jeg var jo ligesom ham, altså min far, indtil jeg var de der jeg har været 17, 18 år eller et eller andet, hvor jeg har været... Jamen, jeg har ikke tænkt over det politiske særlig meget. Jeg, altså, jeg, var, var lokalsælger for Greenpeace, da jeg gik i 5. 6. klasse, ikke? Og, og solgte mærker og sådan noget lignende. Og og, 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 jeg har altid været sådan lidt aktivist inde i mig selv, ikke? Men, men det har mere været sådan en enkelt sag, hvor jeg synes, det var fandme for dårligt, at man ødelagde i verdenshaven, ikke? Eller, altså, så det har, det har, egentlig ikke været sådan det politiske i, i den forstand. Men det var bare en, en grund... En, ligesom, du ved, det loven, ikke? Jamen, selvfølgelig er det godt at være på Venstrefløjen. Det er hele min øh, øh, familie jo et eller andet sted, som øh, kommer ud af. Så, så, så det var egentlig bare, at jeg fik åbnet mine øjne. Det var, at, at, at jeg begyndte at, at, at... der var nogen fra altså, fra... altså en liberal, der fortalte mig om det at være liberal. Og jeg, og jeg kan bare huske den der... Åbenbart så for mig det der med, at... at, at, at jeg synes, der er noget smukt i et samfund, der ser på den enkelte borger og siger, altså som Alex, øh, hvis man skal sige til ham, du kan godt, det er jo, det er jo et, et, et utroligt smukt ting, som bliver fordrejet og for, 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 lagt for had og sådan noget lignende øh, på en fuldstændig latterlig måde. Altså du kan godt, det er da det er der noget, det er smukkest at sige til sit barn, øh, til, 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 alle. Altså selvfølgelig klart, en person, der ligger og kan så syg, skal dø i morgen. Ikke? Det, er jo ikke, det, er jo, ikke, det, er jo ikke, det er jo ikke den person, man siger det til. Det giver næsten sig selv. Ikke? Men det er altid nogle latterlige... Altså, argumenter, der kommer ind. Du kan godt... Det er jo et samfund, der ser på dig som et voksen, selvstændigt menneske, med, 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 med værdier og med, med, med livsmod, og, og, og en tro kvaliteter. på kvaliteter, at, at du kan godt selv øh, finde ud af, hvordan du gerne vil leve, så længe at du øh, indgår altså, i, i det samfund, vi har, øh, som selvfølgelig lægger nogle bånd. Der er nogle love, for eksempel, der skal overholdes, som øh, for de meste af dem faktisk ganske, ganske fine. Vi kan ikke bare vokse op og melde os ud af samfundet og sige, at jeg ønsker ikke at betale noget, og jeg vil heller ikke have noget. Nej, fordi du blev født på et hospital, altså du er allerede, og det kan man så sige er irriterende, men, men det, er jo, det er jo den samfundskontrakt, vi har, at, at, at vi, vi, kommer ind i et samfund, altså du bliver ikke bare født, og så har du skylder du ikke noget. Og det er selvfølgelig forkert at sige skyld, det er et grimt ord, men I'm sorry, du bliver født ind i en verden med, med pensilin og motorveje og hospitaler og et system, der tager sig af dig, en jordmor, der kommer og tager dig ud af, af, at din mor og sørger for, at der er læger, der står klar, hvis du skulle få en om halsen. Altså, du, du er du er en del af et velfærdssamfund, om du vil eller ej, og det er præmis, og sådan er det. Øh, men derfra, så er det, at hvis samfundet kan stå og sige, derfra, så forventer vi, at du med de evner, du nu er født med, og den energi, du har eller ikke har, bidrager øh, til at, at, at vedligeholde vi og viderebygge det samfund, vi har i dag, så vi også i fremtiden har råd til, at der er et hospital til den næste, der bliver født, en skole til den næste, der skal starte i skole, et plejehjem til dem, der har behov for det, en psykiatri, der kan tage sig af os, hvis vi, hvis vi, hvis vi kommer i en situation, hvor det er nødvendigt, hvis vi brækker armen, at, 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 at alt det der. Men det kræver, jo, at det kræver jo også bare, at den enkelte tager vare på sig selv i det omfang, man kan, fordi hvis vi alle sammen ser os selv som værende en en patient i systemet, en klient i systemet, som vil have tilskud til det ene og det andet, som, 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 som vil have behandling, hvor ingen behandling er nødvendig, hvor vi vil have tilskud, hvor ingen tilskud er nødvendigt, hvor vi alle sammen et eller andet sted føler, at det vi putter ind, skal vi have med ud igen, plus renter, rentes renter, jamen så undskyld i udtrykket, så stjæler vi jo fra de mennesker, der ikke kan selv. De mennesker, der er født øh, med, med, med sygdomme, eller eller født med handicap, eller kommer ud for ulykker, eller på anden vis, er, er mennesker, som samfundet skal tage sig af. De penge er der jo ikke, de ressourcer er der jo ikke, hvis os, der er ressourcestærke, kun tænker på at hive de penge ud af samfundet, vi egentlig har puttet ind. Og det, jeg mener, det er jo det at være liberal i mine øjne, det er jo, samfundet skal ikke blande sig i, hvad jeg gør, så længe jeg overholder de love og normer, vi har i vores samfund. Til gengæld, så er det min pligt at bidrage til samfundet, så der er noget til det svage, og så er der selvfølgelig også en pligt for samfundet til at tage sig af mig, hvis jeg på et eller andet tidspunkt falder. Det er jo det, det, er jo, det, er det jeg mener, altså essensen af at være liberal. Og jeg kan simpelthen ikke se, at noget menneske, kigge på det og sige, at det er forkert. Mm. Altså, hvad, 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 altså, hvad i det, har, jeg sagt, som er, er, kan, man, kan man anfægte? Og det, og det, synes jeg er, er grundessensen i egentlig at være liberal. Og så kan man så diskutere, hvordan vi forvalter det at være liberal øh, og... Vi er også mennesker, som nogle gange begår fejl. Der er også liberale, som raver til sig og ikke bidrager. Ligesom der er ja, folk, der gør det. Altså, det, i alle mulige andre øh, ismer og og, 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 samfundslag og, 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 og så videre, og så videre. Øh, det kan man selvfølgelig gøre, hvis man skal fælde huller i jorden, men generelt set synes jeg, det er smukt at, at, at tænke sådan. Da jeg var så heldig at blive spurgt om det her job, øh, så læste jeg en del og ringede til Anders Krab og, og sagde, giv mig en masse bøger, jeg skal læse, om det at være borgerliberal. Jeg ved godt, hvad det vil sige for mig at være borgerliberal, mm. men, men, men jeg har lyst til at læse nogle flere bøger om det. Der læser jeg blandt andet også en bog om The Lost History of Liberalism, som også handler rigtig meget om liberalismens ophav, mm. som jeg også fornemmer, at du er liberal, som jeg er ja. et borgerliberal menneske. Og det er jo den europæiske version. Og så, er, så, så det, er der også foregår i øjeblikket med Anders Krab, der har skrevet en bog, Martin Arup, øh, min, øh, ham, som mm. var her den før forgænger. mig, har skrevet, min forgænger, har skrevet en bog. Øh, Dennis, Mørmark, Dennis Nørmark lige har lige skrev en bog, mm. Ufridens Priser, Der, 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 der mm. er en masse mm. bøger i gang i øjeblikket, som prøver også ligesom at gå ind og og fjerne lidt den der lidt jeg tror, vi havde, fordi da muren ligesom faldt i 89, mm. øh, så blev vi altså fri, og så har vi ligesom sejret af helvedes til, og så har vi ikke længere noget at kæmpe for nu, fordi nu forstår jo alle værdien af frihed, alle forstår mm. værdien af det der med at kunne skabe sin egen lykke. Eller jeg ved noget, ikke, om andre. de tænker så meget over det. Nej, men jeg tror bare faktisk, meget, jeg tror, det der er sket, det er, at der, der har været en dogenhed i forhold til, at, at, øh, at, at øh, stå fast på den der europæiske version af mm -hmm. liberalismen, og så har man lavet nogle andre placere os i et hjørne, hvor det bliver den meget neoliberale version, som du siger ja. med Ejn Lykkes med, osv., og det er jo ikke det, vi står ved. Nej. Det er jo generøsitet. Det er også det, du siger også i din bog. Det er jo generøsitet, det er jo taknemmelighed, det er jo hjælpsomhed, det er jo fællesskaber. Altså, det... Men vi er jo selv udenom det, ikke? Fordi, altså, som jeg ser det et eller andet sted, hvis man kigger på de, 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 de liberale opland her, på et tidspunkt hvor venstre liberale. Det føler jeg ikke, de er. Altså venstre, det er et, et blot socialdemokrati, eller socialmodet er et, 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 et rødt venstre. Altså jeg, jeg kan ikke rigtig se, hvor det ene starter og slutter. Og fred være med det, og det skaber også noget stabilitet i vores land. Altså de store hårde partier, jeg ved ikke, hvor store de er mere, men øh, det var det historiske, ikke? Øh, er inde på midten og ligger og slås om millimeter frem og tilbage, og det er da også noget på nogle gange noget smukt i, i den forstand, og så altså ved vi i erhvervslivet, hvad vi har at spille med, og den slags, ikke? Men, men altså, en, en ting, og altså, det har jeg også taget, øh, øh, altså, jeg, jeg har taget den med, med, med Alex, øh, jeg tog den også med Anders Samuelsen dengang, altså, det der, det der, det der virkelig irriterer mig, hvis vi tager, altså, Danmarks Liberale Parti, som, som er af liberal alliance, det er, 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 er at de mærkesager, man har taget historisk, ikke som simpelthen... Altså, man har distanceret sig fra den brede befolkning ved at blive ved med at snakke om fucking topskat og, og, og den slags... Jeg kan ikke huske dengang herfor... Ej, jeg kan, jeg kan ikke huske, hvornår det var, men det, det, de ringede øh, nogen fra liberal Alliance for syv, år siden, eller et eller andet stil, og ville have mig med i en eller anden form, for der, der var folketingsfald, og så ville de have mig på nogle plakater sammen med Lars Seier og, og, og et par andre rigemænd. Hvor jeg sagde... For helvede, mand, altså, der er sgu da ikke nogen, der kan sig med fucking Lars Seier, altså, og jeg skal da slet ikke, altså, og det er ikke, fordi jeg har noget mod Lars, jeg kender ham ikke særlig godt, men, men, men igen, man positionerer liberal Alliance som et, et rig mands parti. Og det giver jo ingen mening, og jeg ved godt, at det er, er, er noget, som, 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 Alex er i gang med at prøve at, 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 at rydde op i øh, men med, den større sag, men, men det er, man, man har jo simpelthen spillet Venstrefløjen alle gode kort på hånden. Hver gang der kommer noget liberal, så er Venstrefløjen, kan se, se nu der, ikke? det er Lars parti, ikke? det er Lars som bor før, øh, betaler sin skat i Schweiz, og, og, så videre. Altså, man, man, har spillet sig selv ud som sådan en eller anden form for niche-spiller, som varetager Strandvejens øh, klienter derude, ikke? Og nej, det vil jeg kræfte mig ikke hænge på en plakat med, fordi det, jeg, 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 det kan jeg ikke identificere mig med. Jeg synes også, at topskatten er åndsfag, men jeg synes at den er super vigtig. Altså i forhold til, at man ødelægger hele sin sag. jeg sagde det også til Alex. Alex, lad nu, lad nu den fucking topskat være. Det har han så ikke lyttet til. Øh, det, det, er, det er en dødsejler. I det øjeblik, du siger to afskaffet topskatten, så har du mistet en stor del af midter. Altså, de unge synes, det er fedt nok. De drømmer jo alle sammen om at betale topskat, så det er noget med. Altså, men alle, I'm, sorry, alle normale mennesker inde i midten, som godt ved, at de aldrig kommer til at betale topskat, jamen de vil, de distancere sig og sige, jamen okay, den skat, der så ikke bliver betalt af de meget rige mennesker, der betaler topskat, skal jeg nok betale mere som en eller anden mellemskat. Og lige pludselig bliver der sådan en, at de liberale bliver lige med rige menneskers lave skat. Ikke? Og, det, altså, og det, det synes jeg, altså, det, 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 det er dumt. Jeg sagde til Alice, prøv at høre her, hvis, hvis, hvis du skal ind og have den brede midte med i det her, så skal du, mit bedste bud, når du kører den næste kampagne, så laver du store plakater. Så laver du plakat med sygeplejersken. Du finder en ægte sygeplejerske, som stemmer liberal alliance. Det skal nok være rimelig nemt finder du det billede, hvor hun står der øh, med, i sit arbejdstøj og så videre, og så kører du bare sådan noget, altså sådan nogle retning af, jeg vil gerne have et samfund, hvor at, øh, at, at øh, hvad det, man ikke betaler skat de første 9.000, eller fanden hvad det er. Jeg vil gerne have et samfund, der behandler de svage øh, godt. Jeg vil gerne have et samfund, hvor jeg får tid til mine patienter. Jeg vil gerne, altså noget, som en almindelig person læser det der, tænker, det er SF, eller Enhedslisten, eller et eller andet, stil, nu kører de valgkamp, ikke? Og så kommer de ned, ikke? Derfor stemmer jeg Liberal Alliance. Find politibetjen, find fængselsbetjenten, Altså, jeg får med, at du kan se det oven i købet. Det kan faktisk. Det, det Det, er der, den skal, det er der, den skal næles. Ja. Altså, gå ind og snak om, at den offentlige, altså, der er ansat alt for mange administratorer i det offentlige. Lad os slanke den offentlige kasse, for at psykiatrien får flere penge. For at der bliver flere sygeplejersker, flere fængselsbetjente, flere lærere i folkeskolen, så de kan få mere i løn. Altså, tag nu for helvede og tag den forpulede topskat, og så smid den af helvede til, lad os tage den en anden gang, eller drop, lad den være, og så lad os gå ind og, og, og få den brede skar og få dem til at forstå, at det at stemme liberal, det er at få skubbet flere varme hænder ud til der, hvor de varme hænder skal være, og flere kolde hænder, og folk, der er, øh, overvåger hinanden, osv. Hele det system, man har bygget op, det skal simpelthen slankes for, at vi bliver mere humane. Ikke? Og så, Det der vil virke. Det vil være en at komme og så se store plakater hænge op til valgkampen, ikke? hvor man simpelthen får de budskaber, som Liberale Alliance jo fucking går ind for mm. med de virkemidler, der er, og så give folk shoppet, derfor stemmer jeg Liberale Alliance. Jeg tror, det vil blive den mest, den, den mest fantastiske øh, kampagne, øh, man kunne køre. Og lidt altså, man, ligesom man så, hvordan øh, Socialdemokratiet øh, mere eller mindre overtog øh, meget af, af, af tingene, at, at, at gå ind og tage alle de blå partiers øh, mærkesager, hvis Liberal Alliance skal gå ind og tage alle de røde mærkesager og forklare, vi vil gerne have flere pædagoger, men vi skal lige fjerne nogle for først. Altså, nå ja, det giver sgu meget god mening. Vi kan ikke få flere pædagoger, hvis, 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 hvis de sidder derinde og stempler. Altså, og, og den kobling, tror jeg, altså, jeg gad, hvis ikke fordi jeg havde fortravlt med alt muligt andet, gad jeg godt at være kampagnechef for Liberal Alliance. <laughs> øh, fordi jeg tror, at sådan en kampagne der vil, simpelthen gøre, at Liberale Alliance kunne gå ind og blive det største parti i Danmark. Men du er lige beskrevet nu. jo. Jamen, jeg har jeg, jeg frokost med Alex for et år siden, og jeg beskrev den for ham, og der havde han ellers for et halvandet. Og der har lige lavet en ny kampagne, der skulle op og hænge med fucking topskanning, hvor jeg kigger på ham. But why, Alex? What fucking why, mand? Altså, du, du, har jo alle dem, der var inde med topskatten. Er der jo ikke en eneste, ikke en eneste ekstra stemme hen på det der? De kan ikke gå andre steder hen, jo. Det er simpelthen. Nej. De Du kan ikke gå nogen steder hen alligevel, altså. Du du du, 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 prikker for præsten og menigheden og hele lortet, mand. Ikke? Du skal have et tvivlerne med. Du, du skal, ikke have dem over på SF og enhedslisten og, og så videre. Du skal have fat, du skal i, de, mest blå socialdemokrater, og du skal have fat i altså, den midte tvivlerne, de unge, som har nu har fat i rigtig godt, og, noget, og godt gået. Og, og, hvis man tror det på grund af TikTok, ja, det har været fedt medie, men medier har været brugt til at drive den politik. Nu skal du gøre det samme, du har gjort på TikTok. Åh, oh, for her fru Danmark, der sidder ved kakkelbordet, nu skal du lave en kampagne, så de også forstår det, du har fortalt de unge, som de unge nu forstår. Det samme budskab, det skal du bare forklare til dem. Og så den der topskat, den, den, er bare aflydet for nu, at den snakker vi bare ikke mere om. Færdig. Og så når vi så har, har nok, så kan vi begynde at drive politik, ikke? hvor vi begynder at kigge på skattesystemet. Men i det øjeblik, du snakker top eller top-top-skat, så har du allerede afkoblet en stor del af midten herinde, som aldrig nogensinde kommer til at betale top og top-top-skat. Sådan er folk jo et eller andet sted. Det, du ikke selv skal bebyrdes med, ikke? det, det, det raver dig en par børn og siger, Nå ja, det var også Lars Seiers parti, ikke? og så er vi tilbage til, at det er et niche-parti. Men, men du har fat i nogle rigtig vigtige pointer, også som jeg ser det, fordi det at være et borgerliberalt menneske, eller at være et liberalt menneske, det handler jo lige præcis jo ikke om at bibeholde privilegier, eller holde privilegier fast. Det er jo meritokrati. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så svært ved at sige det ord. Men det handler jo simpelthen om at gøre sig umage, og være vedholdende, og have modet, og, og forandre. Og det handler jo også om, at dem, der har det svært, skal jo lige præcis have noget hjælp. Og dem som dig og mig, der er ressourcestærke, vi behøver ikke at få ting Nej, fra men, og dem, der skal have hjælp, skal have bedre hjælp, end de får i dag. Lige præcis, det står faktisk i øvrigt i vores vision, så ja, det er meget godt Men det, det er jo, altså, det, det, der, der er så meget, der sejler derude, og, og de mennesker skal have mere. Og problemet er, at vi kan ikke løse de problemer øh, ved at sætte skatten op. Det kan ikke lade sig gøre. Lad os sige, at man kunne sætte skatten op med endnu flere procent, og folk så ikke får det, eller holde op med at arbejde og alt muligt andet, og det, det, det vil det sikkert nok jamen, de, vil slet ikke kunne få penge nok til at, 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 at gøre de her ting. Altså, den eneste måde at bevare, og når jeg siger bevare velfærdssamfundet, så mener jeg bevare og forbedre, fordi det, det halter på så mange forskellige områder. Det er jo simpelthen ved at gå ind og kigge på, hvordan bruger vi de ressourcer, der er i dag? Og hvis man synes, at, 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 at de ressourcer, der bliver brugt på... De lag af mellemledere og alt muligt andet, og det er ikke fordi, jeg siger, at de ikke laver noget, og det er tageligt sagt måske, men, men der er alt, alt, alt for mange administrative mennesker i, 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 i de systemer, vi har i dag. Det er sjovt det her, jeg var inde i, var det debatten, ikke det der med kli? Jeg skal, jo, det hedder altid, Ja, fordi jeg bytter altid rundt på det her deadline. Men, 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 men debatten, det der, ja, der jeg stod, klimat, ikke? Ja, her for et halvt år siden, eller sådan noget, der var jeg inde uh, i sådan en debat, og det var spændende, og vi, vi snod netop og snakkede om nogle af de ting der. Det er så færdig, så var der en fra, en, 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 socialdemokratisk borgmester fra et eller andet, nu skal jeg ikke hænge ham ud. Mm. Uh, han, han, tog fat i mig bagefter, sagde han, hvor der var, hvad, jeg sagde ikke noget. Uh, men okay, far, du ret. Altså, hvis jeg kunne få fred i min kommune for alt det, staten pålægger mig, hvor du er, så kunne jeg drive bedre velfærd for færre penge. Det største problem, jeg har, det er bare, at jeg bliver aftvunget at, at holde styr på det og skal og så videre. Staten blander sig simpelthen så meget i den måde, at jeg, jeg kan ikke stå i deadline og sige det her, fordi jeg er medlem af et parti, og du ved, jeg, men nu siger jeg det stille og roligt til dig. Den kommune, jeg er borgmester i, den kunne drives med langt bedre velfærd, og jeg kunne sende flere penge tilbage til staten. Jeg skal nok lige have med at spørge dig, hvilken kommune det er, fordi så kommer vi for tæt på. <laughs> <laughs> nej, det, det, det vil jeg, nej, sigge, det jeg ikke sige, fordi at jeg synes for så egentlig, det var sårbart, ja, ja. Og, og rigtig pænt der er at sige, og jeg forstår godt, at han ikke kan stille sig op mm -hmm. på, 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 på tv og sige de ting. Men, men så, nej, selvfølgelig vil jeg ikke hænge ham ud, men, men jeg, jeg synes bare, at det er vildt, ikke? Altså, at en rød borgmester fortæller mig at det er i al fortrolighed, og jeg sidder tilbage og tænker... Hold kæft, hvor er det sindssygt, ikke? at staten blander sig så meget i, hvad kommunerne skal gå og bruge penge på, og den overvågning, de skal lave, og alt muligt andet, der simpelthen gør, at de krybler kommunerne i sådan en grad, så de simpelthen ikke har råd til velfærden. Og så står staten bagefter og råber at kommunerne, at de ikke gør det godt nok, og borgerne er vrede, og borgmesterne sidder der ikke? og krymper sig. Ikke? Men basically, ikke bliver pengene suget op i et eller andet byråkratisk system, der gør, at han simpelthen ikke kan drive en kommune på en måde, som han selv synes er en værdig måde at gøre det på. Altså, og, vi, og, og vi bliver simpelthen nødt til at tage fat om den nælle her og gå ind og kigge på, hvad er det, der i vores samfund driver ressourcer ud, altså, ud som, som ikke skaber værdi for borgerne? Og der er bare sindssygt meget, ikke? Altså, og, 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 og ofte så er der nogle ting, vi går og, og, og snakker om, og jeg kan også godt grine de der, du ved, de der, når man kommer på cykel der, så kan man holde ved sådan en håndtag eller et eller andet. Jeg går og bare og venter på, at de sætter varme i dem, Altså, det er noget af det mest latterlige. Og måske bare lige symptomatisk, men nej, det er jo ikke kostet noget særligt i forhold til, hvad der bliver brugt. Det er jo bare symptomet på, at der, at der er for mange penge i systemet, der bliver kanaliseret ud. Men hvis vi virkelig skal gå ind og kigge på det, så bliver vi nødt til at kigge på, har vi brug for så mange administrator i det offentlige system. Skulle vi begynde at stole mere på folk? Altså, at tage chancen med folk og, og, og sige, det kan godt være, at vi ikke kan kontrollere alt. Det kan godt være, at vi ikke kan måle alt. Det kan godt være, at vi ikke kan lave så mange rapporter. Det kan godt være, at vi ikke kan stå i en situation og ikke kan svare på spørgsmål, fordi det ikke er alt, der bliver målt og varet og alt muligt andet. Til gengæld står vi bare med enormt mange ressourcer, og så må vi selvfølgelig slå ned, når hvis der er nogen, der misbruger systemet og sætter dem i fængsel eller fyre dem eller gør hvad, hvad, hvad. men, men Lad, lad, nu for helvede, som vi gør i alle andre aspekter af livet, lad tvivlen komme den enkelte til gode. Lad nu for helvede den enkelte borgmester eller sygeplejerske eller fængselbetjent til retlægge deres egen dagligdag, uden at skulle bruge halvdelen eller tre fjerdedelen tid på at indrapportere, afrapportere øh, og svare for at gøre osv. Og, og, og så og så den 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 kan man sige kraft og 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 og, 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 og hele, hele ansvaret altså ligesom jeg gør i Dinero altså jeg giver ansvar ud til en enkelte medarbejder og nogle gange bliver skuffet nogle gange bliver jeg nødt til at fyre en medarbejder. Nogle gange man står jeg og kigger og siger, det var der ikke en god måde at gøre tingene på. Men til gengæld kan jeg drive et regnskabssystem for 90.000 virksomheder med support for kl. 8 om morgenen til kl. 23 om aftenen 365 dage om året med 70 fuldtidsmedarbejdere. Hvis det var det offentlige, der skulle drive et regnskabsprogram for 90.000 medarbejdere med det supportlevel, jeg har her med en trustpile på 60, på lige linje med, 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 med Apple iPhone, vi get that. godt get 3.000-5.000 mennesker, vil jeg gætte på, vil, vil sidde, og så vil jeg have en en, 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 NPS på 0. Og 0, det er ikke, det er helt sindssygt dårligt. Den går fra minus 100 til plus 100. Jeg siger, jeg siger ikke, det ikke vil fungere. Men du vil, have, du vil have i hvert fald ikke at support fra morgen til aften. Du vil have, du vil have lange svartider. Du vil have et produkt, som, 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 som kunne mange ting, som folk ikke havde brug for, og det, de havde brug for, ville være langsomt og, ikke og ikke fungerende, og så osv. Videre, så videre, så videre. Det er simpelthen et spørgsmål om, forskellen er, at jeg stoler på de mennesker, jeg har ansat, og jeg forventer, at de gør deres arbejde, og det betyder, at jeg behøver ikke et stort døflag, der sidder og gør de her ting, og er der en medarbejder, der bummer eller andet, For du hvad? så var det mod forventning, og så må vi sætte os ned og kigge på den enkelte case og finde ud af, hvordan håndterer vi den, og så håndterer vi den, og så er vi videre. Du siger det med nogle ord, som jeg, som jeg synes er meget, meget powerful, fordi det er jo ikke kun staten, det er jo også kommunerne selv, som jo også på deres institutioner har den samme forventning med en afrapportering opad til. Ikke? Man kunne jo også i kommunerne give noget mere frihed til de enkelte institutioner, skolerne, børnehaverne vuggestuerne. spørgsmålet er, hvis staten hele tiden efterspørger rapporter, og hele tiden efterspørger måltaler, og hele tiden efterspørger mm. alle de der ting. Spørgsmålet er bare, om kommunerne reelt kan lade være med at, at gøre de ting. Hvis det staten... tror jeg, du har, altså, jeg tror du har ret i. Nu skal jeg ikke gøre mig klog på kommuner og stat og sammenhæng mellem det. Og sådan noget. Jeg, er ikke forvaltningsekspert på nogen måde, så jeg kan sagtens komme til at sige nogle ting, der er forkert. Når jeg siger det offentlige, så er det basically bare alt, der... Altså, det, er en sort masse for mig, hvad der er, er dybt uretfærdigt og og, og, og forkert. Men mere kender jeg ikke til systemet. Jeg kan bare, altså nogle af de tal, jeg bare ser, siden covid, øh, hørte jeg noget i retning af, at der er blevet ansat 30.000 flere administrative flere, 30 administrativ medarbejdere i, i, i staten, så vidt jeg husker, eller lad os bare sige det offentligt. Administrativt. På et tidspunkt, hvor vi alle sammen et eller andet sted snakker om, at vi mangler i hvert fald sygeplejersker, det er vi alle sammen enige om ikke, derude. Folkeskolelærer, det mangler vi i hvert fald også. Pædagoger, det ved vi i hvert fald. Fængselsbæsen er jo helt skudt sammen. ikke? Politiet, de gisper os osv. Der er så mange forskellige funktioner, og jeg har sikkert kun nævnt en brøkdel af dem, der står og mangler øh, hænder og ressourcer. De får ikke tilført mere. Så mig bekendt det sidste, jeg hørte, var, at der ikke er kommet eneste sygeplejerske mere ind i systemet, siden man snakkede om, at man vil lave alting om. Hvordan helvede kan prioritering være i det offentlige, at vi skal have 30.000 flere i kommandocentralen, når alle, inklusiv alle i det offentlige, er fuldstændig enige om, at det overhovedet ikke er der, de skal ansættes, men de skal ansættes herude, hvor at at, at borgerne er. Det, det, det er jo fuldstændig evident symptomatisk, fuldstændig, at der er noget helt galt. Altså, at der et eller andet sted i systemet er en brist eller en, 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 en fejl. Når alle, uden undtagelse, du kan spørge om, synes, at det skulle være anderledes. Hvordan fanden kan det så ende ud i, at vi får endnu flere høvdinge og endnu færre der roer. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Og man bliver simpelthen nødt til at, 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 at banke noget rust, og det er jo derfor, tror jeg, nu har jeg selv tre børn, øh, og vi har egentlig ikke snakket super meget politik. Jeg kan fandme love dig for, at de er, er, er liberale fans. og når jeg snakker med dem, hvorfor er jeg egentlig det? De, de kigger bare på mig og siger, far, jamen, altså, vi, vi hører jo ikke om andet ind, og så nævner de alle de der svigt, der sker i det offentlige, og nu er de jo selv begyndt at betale skat. De er jo alle tre i arbejde, øh, og, og, og har egentlig ikke noget problem med det, men som de lidt, lidt firkantede siger, får jeg den værdi for de penge. Fordi jeg hører jo hele tiden om, at alt det og det og det og det ikke fungerer. Så når jeg bliver ældre, og skal betale mere og mere skat til noget, der ikke særlig godt fungerer, det gider jeg ikke, far. Det gider jeg simpelthen bare ikke. Og, og så kan vi godt være, at vi kan stå og sige, ho, ho, ho Alex kører godt på TikTok. Ja, ja, han har formået at kommunikere sit budskab. TikTok er jo bare et medie. Altså, det er, jo ikke, det er jo ikke en ideologi. Det er et fucking medie. Det tror jeg faktisk, der er rigtig mange politikere, der slet ikke er klar over. TikTok er jo bare eh, ligesom en avis, en radio, eller det at stille sig op på en ølkasse, eller en vingsmest anden form for formidlingsplatform. Det er, ikke, det, er ikke, det, det, er ikke en holdningsmaskine. Det er ikke et eller andet. Altså, det er, ikke, det er ikke, en ideologi. Det er ikke en isme. Det er ikke et eller andet, andet. Alex er bare lykkes med at gå ind og tage et mediebrug på et tidligt tidspunkt, hvor at det var let at øh, få reach. Og så han kommet med sine budskaber på en måde, så de, de unge forstår det. Mm. Og det har som simpelthen bare gjort, at de har sagt, gud, der er en, endelig politikere. Punkt et, der kommunikerer på en platform, jeg bruger. Smart. Den anden, det er, faktisk siger noget, jeg forstår. Smart. Tre, siger noget, jeg faktisk godt kan lide. Smart. Det er sådan set humlen i, og det secret, sauce siger Alex blev på blandt de unge. Og det er der ikke nogen, der bakker kan tage frem. fra de, de kan da bare selv gå ned på det medie. Jo, jo, men så skal de jo også komme med en politik, som de unge rent faktisk gider. Det kan de ikke mere. De kan ikke, de, de kan ikke komme med en skid. De har ikke noget at tilbyde dem. De har, kun, de, har, de har kun mere af det samme. Eller endnu værre. Det er jo de to muligheder. Du går på venstrefløjen, de vil bare endnu flere. Ikke? eller også så kan de gå på Venstre Socialdemokratiet eller den siddende regering, ikke? som basically render rundt og siger, at de vil skære ned, mens de ansætter flere, ikke? så det er jo bare utroværdigt, de er fuldt, det er fuld. det er en lyvemaskine, altså vi siger, at vi kommer flere sygeplejersker, når kommer vi til at ansætte 30.000 administrative i stedet for de, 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 det kan de unge altså godt se, de er ikke idioter de kigger på dig og siger, I fuld løgn det de er utroværdigt, I siger et og gør noget andet, I får aldrig vores stemme altså de, de partier, altså Socialdemokratiet og, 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 og Venstre, de er jo dødsens altså der er jo ikke nogen, der er jo ikke nogen respekt for sig selv, der vokser op i dag. De eneste, der gider at stemme på dem, det er jo folk, der har gjort det, det så, så, så lang tid, så de falder mentalt i, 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 søvn, eller på en eller anden måde at, sidde sidder i eller anden, en eller anden funktion, hvor man bliver betalt for at mene det. Altså en eller anden fagforening, eller, et eller, andet, du ved, eller en eller anden landbrugsorganisation, eller andet eller andet sted, ikke? hvor man basically gør det, fordi man får melet sin egen kage. Ikke? Altså, eller, altså, så enten er du faldet i søvn, eller også så er, dit, så, er dit, så er dit levebrød afhængig af det. Altså, der, der, kan kun være de to muligheder. Og på en eller anden, hver gang der kører afsted, er en sted, så du en af dem, der ryger jo, ikke? Altså, de, de er færdige. Og de, jeg, tror aldrig, jeg, tror aldrig, de, jeg tror aldrig, partiet Venstre rejser sig igen. Jeg tror, det er Socialdemokraterne gør det. Jeg tror simpelthen, de er udspillet. De unge, der kommer ind, de kommer aldrig til at tilgive det her. Det er i hvert fald faktisk korrekt, det du siger. At der er kommet mange flere kolde hænder, hvis vi skal bruge det udtryk, administratorer, høvdingen, ind i den offentlige sektor og det stiller vi også i Sebers et meget retorisk spørgsmål, er der kommet bedre velfærd ud af det? Og selvfølgelig kan jeg svaret klart. Ja, det er Nej, rimelig nemt at sige. Det, er at svare rimelig... på. det tror jeg faktisk ikke, der er nogen, der Nej. vil kunne anfægte. Og det der er sådan set det der problemet med den offentlige styring, det er jo, at de har jo et budget, der skal fyldes ud. Fordi hvis de ikke fylder det ud, så har de de færre penge til næste år. Ja. Så de har jo alle de forkerte incitamenter, enten til at købe flere laptops i december måned, mm. eller lige hyre et par kolde hænder, nogle djøffer, sådan nogle som mig, mm. putte dem ind på de der poster, og så er der jo ikke penge til at gøre det rigtige. Så man kan godt have nogle måltal om, at man vil have 1000 nye sygeplejersker. Men hvor fanden skal de komme fra, hvis der ikke er nogen penge, eller der er ikke nogen, der længere med respekt for sig selv vil være det, fordi at man bliver behandlet dårligt. Det var også sådan, vi viste, min forskningschef, han viste også, at produktiviteten i sundhedssektoren i en lang årrække op til 2018 steg ret markant. Så i en periode op til 2018, der leverede de simpelthen meget mere med færre midler løbende. Mm. Du og jeg, vi forstår godt ordet produktivitet der fik de jo honning Så fra 18 og frem til i dag, der er produktiviteten været faldende, altså direkte negativ. Der får de et ekstra nat lønlyft, altså politisk bestemt ja, lønlyft, ja, ja. Altså, så dermed ikke performance. Så kan jeg sgu da godt forstå, hvis man er offentlig ansat, at man tænker, hvornår er jeg en succes? Altså, jeg, hvornår bliver jeg belønnet for at gøre det godt? Når vi gør det rigtig godt, så får vi ikke en belønning, mm. og i øjeblikket, hvor vi er frustrerede, og vi ser op, så får vi flere penge. Ja. Men altså, jeg, jeg tror, jeg tror det, hele, det hele handler om dårlig ledelse øh, for, for Ikke, ikke til stedeværende ledelse, altså at ledelse på de forkerte præmisser. Øh, og, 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 og altså en, en en dygtig leder. Øh, altså nu nu mine mine børn er gået på forskellige skoler. Og det er meget sjovt fordi de, de skoler de har gået på ligger meget tæt på hinanden. Øh, og nu behøver jeg ikke at nævne nogen navn som sådan, men altså det er to skoler der linker, altså jeg tror de ligger 5 km fra hinanden. De har nok de samme budgetter, tænker jeg. De har det samme opland af af, af børn i i tal. ikke? Øh, og de, den ene skole fungerede ikke særlig godt og den anden fungerede sindssygt godt. For forskel, god rektor. Mm. God rektor ansætter gode øh, lærere, laver en, øh, en... du, kan, du jo tage, når, når en skole for eksempel får at vide, jamen nu er der en ny folkeskolereform, og nu bliver jeg skåret ned og gjort et eller andet, ikke? uden jeg skal gå i detaljer om alt, hvad der er sket der. Jeg kender ikke alt til det, men, men du har to muligheder. Som leder kan du stå, og så kan du sige øh, til dine medarbejdere, armene i vejret og sige, hvad kan en gøre? Vi er doomed. Uh, rang rundt med et uh, og, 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 og følge alle reglerne og, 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 og tale alt ned. Åh oh, nej, se skolen forfalder der kommer også vand ind der, ikke? og nu er der en lærer mindre, og der er det ene og det andet, ikke? Og, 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 og ligesom lad os stå til, ikke? mens den anden kan kigge på lærerne og sige, prøv at høre, vi har ikke det bedste rammer for at lave det her. Men ved du hvad? Hvordan vi opfatter det her, det fandt vi op til os selv. Hvordan vi forvalter det her. Vi er jo ikke blevet dårlige lærere. Mm. Vi har nogle rammer. Det er ikke rigtigt, der kommer noget regn ind i øh, det lokale der. Var det der må vi skulle lade være med at bruge det, og så finder vi et andet. Og så må vi se, hvad vi kan gøre. Og det er ikke sikkert, at vi kan finde pengene. Men nu må vi, nu må vi sgu arbejde med det, vi har. Og så kommer man i gang med noget kampgejst, og siger, du, vi gør det kraftigt, men så godt vi kan, så bruger vi det, og så bøjer vi reglerne lidt der, så gør vi det, du ved. Og sådan så, at, at, at man, man bringer en optimisme ind, en, mm. en glæde. Jeg var sjovt, jeg havde en, det var en overlæge, der skrev til mig her for, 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 for ikke så lang tid siden, og, en, jeg slet ikke kendt. jeg kender i det hele taget, ikke nogen overlæge, tror jeg. Oh, <laughs> men øh, han skrev til mig og sagde, Martin, jeg ved godt, du er fuldstændig vanvittig, men gider du ikke coach mig en time, bare online? Mm. Så det gør jeg slet ikke, ikke? men han, øh, han skrev det på en måde, som okay, det, det vil jeg egentlig gerne. Og så sad jeg med ham, inden med at blive to, tror jeg, hvor vi sad og snakkede omkring, omkring ledelse. Ikke? Og det var bare, altså, hvor, hvor, han sagde, at, at, at han havde bare brug for lidt, øh, fordi som han sagde, at han kunne se forskellige afdelinger på hospitalerne. Altså, de var fuldstændig afhængige af, om overlægen eller lederen det pågældende sted, hvordan de gjorde tingene. Og han havde brug for lidt flere redskaber fra sådan en som mig til, hvordan kunne han bevare øh, optimismen, når nu, at det blev sværere at drive øh, en ordentlig kvalitet. Ikke? Og han havde bare, man kunne bare mærke, han havde bare den, urge og lyst til at gøre det godt. Og man kunne også mærke, altså man sagde, at hans afdeling han kørte fandme godt. Og så man sagde, han kunne bare se, at dem, der kom ind om morgenen og lavede en morgensamling, og lavede en pep talk, og du ved, yes, mand, vi har ikke alle midlerne, men nu skal vi kraft med. Altså for helvede, mand, ikke? Altså kig på kampzoner, ikke? Hvordan man kan stå derude og flække folk sammen, ikke? Med ingen midler simpelthen, ikke? Men der bliver sagt med flække nogle folk sammen, ikke? Og der er en kampgejst, og man gør det, og man en high og man er træt selvfølgelig bagefter, man giver den en, en mega skal. og, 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 og jeg vil godt ved på, at hvis du går ind og kigger på de steder, så hvor de, det kan godt være, at de arbejder lidt mere. Det kan godt være, at rammevilkårene ikke er de fedeste. Men, men hvis du måler på dem, med deres arbejdsglæde og den, der, altså den fordi man står skulder mod skulder og gør de der ting. Og så tager du en dårlig leder, der taler alting ned og siger, at ah, det regner ind gennem det, og vi har ikke, nu er der heller ikke flere rene du og nu er der også det. Og... Altså, jamen, men, men du kan stå med to fuldstændig identiske afdelinger eller skoler, og det er kun et spørgsmål om den leder, der er, hvordan du forvalter din lederrolle. Du kan forvalte den på en god måde, som gør, at du selv går hjem hver dag, stolt af det, du har lavet, har et godt liv, kommer hjem med energi til familien, fordi du, du, du har udrettet noget sammen med fede mennesker, som du har været med til at samle omkring, der har været med til at give dem et godt liv, eller du kan tale det hele ned og, og række armene i vejret og sige, hvad kan en gøre? Og det er jo forskellen, en stor del af forskellen på, på, på god og dårlig ledelse, fordi at som leder bliver du bare ramt af ting og sager. Så er det et spørgsmål, hvordan forvalter du det, de, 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 de rammer, du har på den ene eller den anden måde? Og det er du fuldstændig selv. Og, og derfor, der, der kan jeg bare, når jeg snakker med en, en, en mange ledere, der har du den der med, jamen under de rammer, vi har her, kan vi jo ikke, og nu er der også det, og jada, og, og så er det jo ikke noget under, at de mennesker, der arbejder for dig, punkt det de dygtige skrider, det gider de slet ikke at have en leder, der tænker på den måde. Så de pisser over til den gode leder. Så har du de, middel, de middelmåde, de dårlige tilbage. Ikke? Og, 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 så det bliver en selvopfyldende profeti. Ikke? Og dem får du aldrig løftet på nogen som helst måde. De bliver ved med at rende rundt, du ved, ikke? Og, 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 og skubbe stempler og og, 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 føle, at der, der er jo ikke noget at gøre alligevel. Og vi er doomed, ikke? og systemet er idiotisk, og, og så videre. Så det er jo simpelthen, hvad, hvad taler du op, og hvad taler du ned? Ikke? Og, og, og det vi mangler, det er, bare, altså, det er noget mere kampgejst, og noget mere at tage ansvar. Som leder skal du skulle tage ansvar for din afdeling, uanset om du står i en krigszone, eller eller du står på et palads. Det er dit ansvar, at de medarbejdere, du forvalter, at de kommer ind med godt humør, uanset rammerne omkring dig. Det er dit fucking ansvar som leder. Og det er der ikke særlig mange ledere, fornemmer jeg, der, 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 der tager det ansvar, desværre. Jeg tror systemet simpelthen fratager dem nogle gange. Jeg tror de kommer ind med det, den optimisme du beskriver mig. Ja. Jeg tror faktisk rigtig mange kommer ind også med den. Det tror jeg også. Den begejstring, ja. at det faktisk vil gøre en reel forskel, og så bliver de simpelthen øh, spraymalet ja. med med øh, i virkelig dårlige ord. Men men de bliver simpelthen bombarderet med regler og bokse og krydser og hierarki. Men det og... kan lade sig gøre, men det er også Jamen måske det, for det... meget for langt, ikke, Jamen, nej, at alle, det alle jeg... ledere skal nej, nej. kunne det, for det kræver selvfølgelig en masse skills og en masse energi, men det, det kan lade sig gøre. Ikke? Altså, så hvis der er nogen, der sidder her og føler sig lidt ramt, ikke, så lad det være en, en, en opfordring til at ske en over den anden yes. hånd, og så tage ansvar for eget liv, øh, og ansvar for de liv, man ligesom forvalter på et eller andet måde, i hvert fald arbejdsliv, man forvalter, mens man er der. Fordi lederen har ansvaret. Og det er lidt ligesom at hørt de der frygtelige historier der med de der ledere der, som har ladet stå til, hvor kraftpatienter er blevet glemt og, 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 og alt muligt andet. Der har jeg bare den der med. Prøv at høre, hvis du bliver sat i en ledelsesmæssig situation, der gør, at du bliver tvunget til at overtræde lovgivning og alt muligt andet, så er det din fucking pligt at sige stop. Det er din pligt at rejse dig op og sige, det finder jeg mig ikke i det her. Så må I føre mig, fordi jeg kan ikke arbejde. Punkt 1, det er ulovligt, det er uillist, det er forkert. Der må man simpelthen stå op for sig selv, altså, øh, og, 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 og stå op for, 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 for tingene. Kontakte presse, og, og, og så må man jo leve med, at man bliver fyret. Men den integritet bliver man kraftedet med nødt til at have som menneske. Man, kan ikke, man, skal ikke, man skal ikke stå som person og se passivt til, at der foregår ting, som ikke er i orden etisk, moralsk eller lovgivningsmæssigt. Det, det der, der, må man simpelthen have sig til at sige, det der, det vil jeg simpelthen ikke være en del af, og så råbe op. Øh, og, så må man, og, og det kan være, at man offer sig selv. Ja, sådan er det en gang imellem. Jeg havde jo faktisk forestillet mig, at jeg skulle igennem alt om teknologi, jubi, 90'erne, Jandelov, tech, <laughs> regulering, det nye iværksætter, er er øh, erhvervspolitik, <laughs> og så videre, og så videre. Øhm, og, og tiden er jo simpelthen flot af sted, øh, og det har, været, det har været, altså, honestly, det har været en super fed samtale for mig. Mm. Du har virkelig Tusind givet tak. en masse af dig selv, og og jeg er meget enig med rigtig mange af tingene, og jeg vil sige, her i så prøver vi virkelig jo også at øh, kva kvalificere diskussionen derude med de der tal, og, og og, og, og sikre, at der kommer den der faglige mm. dybde ind, at man ikke kan få lov til at bare at stå derude og smide posterne rundt omkring sig, fordi det er det, det skulle få vigtigt til at få lov til. Ikke? Ene. Og jeg er meget optaget af den der diskussion også, og det, det er som om, at den aldrig nogensinde lykkes, men nogen skal ikke bare have lov til at stå og blive genvalgt på og fordele penge. Nej. Nu må de simpelthen også have ansvar mm. for, hvordan får vi de her penge mm. etableret, mm. og hvordan gør vi for alvor op med at loyaliteten i det offentlige system mm. altid er opad, aldrig ned mod borgeren, kunden, mm. eleven, patienten. Ja. Altså, vi bliver simpelthen nødt til at få den, fordi jeg tror ikke der er nogen politikere på borgen, der Nej. ikke mener det. Nej. Nej, jeg tror egentlig også, som jeg plejer at sige, når man når, når jeg snakker politik med mine børn en gang imellem, at altså, jeg tror faktisk de fleste politikere er samme sted hen. Altså som jeg, når jeg prøver at forklare dem det lidt, de står på en på en lang række fra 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 øh, rød til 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 til, til blå men målet derude er nogenlunde det samme. Mm. Jeg tror næsten alle politikere kan skrive under på, at de ønsker et samfund, hvor der bliver taget hånd om de svage, et et samfund, hvor man passer på naturen, et samfund, som er trygt at vokse op i. Et, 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 samfund, hvor at, at folk kan udfolde sig på de måder, de inden for de givende rammer nu øh, kan, og, og, så videre, så videre. Jeg, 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 jeg er til gode at snakke med en politiker, der ikke nogenlunde mener de ting. Det her, det handler om vejen dertil. Og, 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 og når jeg siger for eksempel, at jeg synes, at topskatten er fjollet, Uh, jamen, så er det ikke fordi, at jeg selv står med et problem. Jeg, jeg bor på strandvejen, og jeg har en dejlig bil. Og, og, og jeg, jeg mener bare, at, at, at den, den er med til at gøre vores samfund fattigere. Og nu mener jeg ikke, at, at nu igen tilbage Det er tilbage også til. faktuelt. Uh, altså. yeah. og, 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 det, og det er jo derfor, jeg siger det, for eksempel. Ikke? Men, men, men jeg, jeg siger også til mine børn, som nogle gange kan være lige lovlige Alex, ikke? hvor jeg også siger til dem, hør nu her, kære unger, I, I, I må også lige huske på, før I går fuldstændig balalaika ud af, af, af en blå streng der, ikke? altså at, at have respekten for, for de andre politikere, der rent faktisk øh, også har øh, mange af dem rigtig gode meninger. Uh, og, og, og der er masser i det offentlige, der fungerer rigtig, rigtig godt. Og som jeg også bare siger til dem og andre folk, der er utilfredse, hvilken andet land kunne I godt tænke at bo i, eller hvilken andet årstal ville I gerne være født i? Ikke? Og jeg tror, de fleste mennesker, uh, der kender Danmark godt, vil stå og sige... Jeg er faktisk utrolig glad for at være i Danmark i, i det, i det årstal, vi har her i dag. Altså, at, at, at ønske sig tilbage i tiden med lokum i går ikke? og altså, I'm sorry, der var ikke så mange sociale medier, men går man lidt ned i det, altså, så er jeg sikker på, at der var nok ikke, øh, der var nok ikke færre pædofile, eller øh, overgreb, eller, eller altså, øh, frygtelige ting at sige. De blev bare ikke dækket, eller opdaget. Vi er bare i en tidsalder i dag, hvor at alt bliver blæst op, fordi vi har en demokratisering i medierne, så og der er så mange medier, som kæmper med historierne, som de finder på de sociale medier. Så hver en lille ting kommer frem til overfladen. Før vi bliver for pessimistiske, så vil jeg bare igen sige til dem, der lytter, og, og til mine egne unger, hvilken årstal, hvilken land vil du være øh, født i? Og der tror jeg faktisk, at de fleste mennesker tænker, at jeg er sgu egentlig meget godt tilfreds med det land, jeg er født i. Øh, og jeg er egentlig også meget godt tilfreds med, at, at jeg er, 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 er her nu og her i 2024. Jeg synes, det med at. Med, øh, arbejde for en god leder, men også det at være en god leder. Jeg, jeg tilstræber helt vildt at være en god leder herinde, og netop uddelegere psykologisk tryghed, øh, fejl. Hey, hvis vi ikke laver fejl, så prøver vi ikke nok. Hvis vi ikke er, er ambitiøse nok, så når vi altid vores mål. Altså, der, der er alle mulige gode grunde til at have de der gode diskussioner, og Niels Duedal, som er direktør i Nordlys, han, han er mit forbillede mm. på ledelse. Mm. Altså, han er en, jeg altid spejler mig op imod i forhold til, hvad vil du sige, Nils Studdal i den her situation? Ja. Og han brugte også i Nordlys øh, leveregler. Og, og, og jeg vil gerne slutte af med leveregler, for jeg synes, mm. leveregler er et rigtig mm. godt ord for, for sådan livsguidance, mm. eller sund fornuft, god opførsel. Øhm, og du har jo mange af dem. Hmm. Altså, du, du har mange. Ja, ja det, det har Det må jeg godt sige. Jo, jo, det må du meget gerne ja. sige. Ja. Øh, jeg har i hvert fald lyttet mig til 47 minutter næsten med livregler. <laughs> ja. og, og rigtig meget er det så fornuft. Men hvis du... Og det, det er svært, men... Kan du give mig... Jeg vil ikke bruge lang tid på men... Giv mig sådan tre livregler, hvor du tænker... Så er man nede, man er godt i gang. Altså, så er man godt på vej. Hvis man, hvis man, er det at er det sige undskyld, eller sige tak? Og så i øvrigt... Øh, det er altid svært, når man skal vælge tre, men altså, jeg kan jo starte. Øh, jamen, altså, en af dem, som jeg, jeg bruger rigtig meget, det er jo et eller andet sted. Kan jeg kigge mig selv i spejlet? Altså, kan det tåle forsiden af Altså, Der er mange variationer over det samme tema. Er det, jeg gør her, noget, som jeg kan være bekendt? Er det, er det, er det, er det på min standard? Det er jo også en anden. Altså, det, er, det, det er samme formuleringer. Uh, og jeg kan meget godt lide den der med uh, er, det, er det her er det her den standard jeg synes jeg skal have for de ting, jeg går og gør. Og jeg skal ikke spille heldig. Jeg har, kan jeg sikkert nævne mange ting, eller det kan jeg helt sikkert, hvor jeg har gjort ting, som jeg bagefter kunne sige, det er under min standard. Men så opdager øh, du dem jo også, og så altså, er du ja, selvbevidst Ja, men, jo? Og, og det forsøger jeg virkelig. Altså, så det er bare for at sige, at jeg, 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 gider ikke, jeg gider ikke prøve at lade som om, eller fremstå som et eller andet perfekt menneske. Det er jeg selvfølgelig ikke. Det giver lidt sig selv. Uh, men jeg forsøger virkelig, at, at, at tænke over uh, den måde, uh, jeg er på. Og det er ikke, fordi jeg ikke nogen gange er dårlig tanker om andre, eller gør ting, der er forkerte. Men jeg, jeg, har, jeg, har, den, jeg, jeg har den regel et eller andet sted, at jeg efterrationaliserer og virkelig altid tænker, kan det her, den samtale, jeg har her, er det en, der kunne tåle at blive aflyttet, for eksempel? Ikke fordi, det bliver jeg smår, den altså. bliver det? Ja, det tvivler jeg stærkt på. <laughs> uh, det, vil, det, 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 vil, jeg, ikke håbe for dem, der skulle sidde og lytte på det. Det vil sgu godt nok være et kedeligt liv. Uh, men, men, men altså prøve at, at, leve efter nogle ting. Og det betyder ikke nødvendigvis alt det, jeg gør er lovligt. Jeg kører også lidt for hurtigt på motorvejen. Jeg gør ting en gang imellem, som, uh, som, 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 som ikke er, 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 er 100% lovligt. Altså nu kan jeg jo sige her, det kan være, at nu, nu kommer det hele efter mig. Jeg har faktisk et svejtisk pas, for eksempel, det har jeg ikke rigtig sagt til nogen, ja, really? så sprang jeg ud i min mors fighter. Ja, selvfølgelig. Øhm, så, så dengang, at jeg skulle vælge, om um, jeg vil have det ene eller det andet, så tænkte jeg, jeg tror, at jeg skulle have en app og begge. Æm, det har også gjort. Det var der også, og det er jo ikke lovligt, så det var ikke dengang i hvert fald, det tror jeg heller ikke, det er i dag. Er dumpsles, æm, men nu, nu, nu det, Ja, men det skal du søge om, og der skal okay. du have sådan lidt forskel. Det har jeg jo aldrig gjort. Jeg løj bare, jeg sagde, <laughs> jeg var, jeg, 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 sagde, sagde vi er skide lige glade, du må meget gerne have begge dele, du skal bare sige, at du kun vælger det danske, og så tænker fint, det skal de ikke blande sig i Danmark. Nej. Æm, men det, jeg, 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 tager det egentlig ind som eksempel, punkt 1, begge mine børn har fået svar til at passe nu, ikke? Så, så, på et eller andet tidspunkt kommer det frem alligevel, fordi de er rimelig, de er rimelig, de vifter rundt med det, ikke? Så hvis der er nogen, der hører fra det et eller andet ministeriet, ministeriet for folk, der har den dengang, de blev 18 omkring deres oh. statsborgerskab, må de, må de, så må de jo ringe op, og så må vi jo få det løst. Men, men, men det er et meget godt eksempel, øh, synes jeg, på øh, civil ulydighed, Som jeg øh, ikke er på nogen som helst måde øh, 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 er, ked af. Jeg har aldrig brugt det til noget. Jeg har, aldrig, jeg har ingen svar til stat, konto, eller noget som helst andet. Det var noget, der betød noget for min mor rent følelse at jeg også havde det statsborgerskab. Og så var det, jeg sad og tænkte, hvad rager det Danmark, at jeg også har et svar til statsborgerskab? Jeg har ikke tænkt mig at bruge det til skatteunddragelse, jeg har aldrig brugt det til en skid. Det er noget, der betyder noget for min mor, og jeg, på en eller anden måde har jeg det dobbelte statsborgerskab. Hvorfor, hvorfor skal jeg tvinges til at vælge noget, der gør min mor ked af det, hvis der ikke er nogen taber. Og der har aldrig været nogen taber. Det er et eksempel. Jeg mener heller ikke, at der er nogen taber, hvis jeg kører 130 på en jysk motorvej klokken 3 om natten alene, for eksempel. Jeg mener heller ikke, at der er nogen taber. Det vil være så arrogant at sige, at min bil er mere sikker at køre 130 i end andres biler, der kører 90. Så jeg sondrer. Så, så, det er bare for at sige, jeg er ikke sådan dum, er det ikke Domus Pater, der hedder? Eller jeg er ikke den der korrekte type, som forsikringsselskaberne bruger på det perfekte menneske, når de skal vurdere, om folk er rigtige og forkerte ting. Jeg vil bare kunne kigge mig selv i spejlet om morgenen og sige, at det jeg gjorde, det var sgu egentlig okay. Og hvis det ikke var okay, så må jeg efterrationalisere, så må jeg sidde og tænke, hvordan hvordan bliver jeg bragt et sted hen, øh, eller hvordan bragte jeg mig selv, nu skal jeg jo ikke som om, at de højere øh, øh, kræfter bringer mig ud i et eller andet, hvordan helvede bragte jeg mig selv i en situation, hvor jeg tog et valg, som ikke var i orden og under min standard, og så efterrationaliserer jeg rigtig meget på det, og så øh, fortsætter jeg mit liv et eller andet sted. Ikke? så altså, så jeg ved ikke, det var jo ikke tre, kan man sige, men så altså, jeg ved heller ikke rigtigt, om det er så sådan noget ind, at tage andre. Nu, nu, Nej, jeg synes, det, der, det er perfekt, fordi det er også en form for noget ordenhed og noget, noget selvjustits, og, og hvis man ikke har det, det der med efterrationalisere på sine handlinger, så, så bliver man jo ikke løbende klogere. Nej. Sådan er det jo bare. Og det ved jeg også i din bog, det jagter du jo hele tiden. Du jagter jo hele tiden det der med at blive dygtigere og klogere og få mere viden. Martin Thorborg, øh, se iværksætter, meget, meget få gange konkurs, mange succeser. Ja, det er heldigvis øh, siden med konkurserne altså. <laughs> tusind tak, fordi du blander øh, dig i samfundsdebatten. Tusind tak, fordi du besøgte mig her i studiet til Jesafriheden. Mm. Mm. Det har været en udsøgt fornøjelse. Tusind tak. Tusind tak, fordi jeg måtte være med.